Kjær. Stadig Kjær. Og så prøver han afslutningen. Nej! Så gør han det igen. Presserummet i pausen. Og Jeppe Kjær har gjort det her uden for feltet rigtig mange gange, specielt i første division. På Køgeårene. Det gør han altså også heroppe. Og det er så fremragende lavet igen. Passivt OB-spil. Men